Her er han, manden. Han er almindelig af bygning. Han har en højde og en drøjde. Han har et ansigt. Vi kalder ham hovedpersonen. Han er på vej et sted hen. En præsending, der buldrer. Han bevæger sig, strider sig op mod gaderne. Hovedpersonen har det ene ben forrest, så det andet, og så fremdeles. Han bevæger sig tilsyneladende problemfrit under gadelamperne. Han sætter benene hurtigt foran hinanden, hurtigere. Han lemper vægten fra hælene nu. Hovedpersonen er sat i løb. Han løber. Forud ligger et stoppested. De sad på en bænk. Længe. Så fulgte han hende til bussen. Langsomt. Han synes, det var sent. Hovedpersonen kan tale om nætter og lyse morgener. Hovedpersonen kan fortælle om sit liv, om andre i det. Men nu vil han hellere tale om at fortælle om sit liv, om hvordan man gengiver det, på hvilke præmisser. Her er han, hovedpersonen. Lad os sige, hovedpersonen er her endnu. Han vipper på fødderne. Han står her. Først senere kommer han til kort.